Danske landmænds allerstørste styrker er, at mange af dem er faktisk ganske dygtige landmænd. Der har været en periode nu, hvor de i lang tid ikke har behøvet at fokusere så meget på det. Man har kunnet fokusere mere på vækst, som følger kapitalgevinster osv. Man har interesseret sig for udlandet, man har købt ejendom op. Tiden er nu til, at man fokuserer på at være landmand. Jeg tør ikke spå om, at jordprisen bliver i 2010. Dansk svineproduktion har regnet jordpris ud til 175.000 kroner per hektar. Det kan være et udmærket bud, men jeg kan godt forestille mig en periode, hvor man måske ser en lavere pris. Den 30-årige lange rente har vi ikke forventning om kommer ret meget længere ned i år i 2010. Det bliver svært at få den, som følge af den finansielle krise, at få de lange renter ned. Folk er ikke glade for at skulle vinde deres likviditet i lang tid. Der vil ske et betydeligt fald i antallet af landbrugsejendomme de kommende år. Det har landbruget også selv forudset. En del af dem vil være nødtvungne omstændighederne til, at de må lukke. Men jeg kan ikke sige, hvor mange der lukker på grund af krise, hvor mange der lukker på grund af alder. Det bedste råd til rådgivning i dansk landbrugsrådgivning, det er at arbejde rigtig tæt med deres landmandskunder, forholde sig kritisk til de input, landmændene kommer med, til budgetter, til regnskaber osv., investeringsprojekter osv., men også lade landmanden komme med udspil, så landmanden får et ejerskab. Det er svært at sige, hvornår den aktuelle krise er forbi. Det, der vil ske, det er, at vi går fra en finanskrise over i en lavkonjunktur. Sådan på overordnet niveau forventer vi, når det er, at tingene begynder at rette sig sidst i 2009, først i 2010. Men der går jo en længere periode, inden arbejdsløsheden for eksempel stopper stigningen, som vi forventer fortsætter 2010 ud. Og krisen, som vi kalder den i landbrug, det er meget svært at sige. Det kommer meget an på, hvordan eksportmarkederne de udvikler sig.